Holstebro Golfklub i Råsted er en af Europas bedste baner. Banen er unik, idet man får følelsen af at være den eneste på banen, selvom banen næsten er fyldt op. Forbind dit firmas brand med vores kendte brand og tag dine forretningsforbindelser med ud på golfbanen. Her kan du knytte dem tættere på en hyggelig dag. Er du selv med ude at hygge med gæsterne, giver det en ekstra dimension til oplevelsen. Stilen kan variere, men de skal nok få en god dag alle sammen. I klubben bager vi selv al vores brød, så kvaliteten er i top. Det gælder også den øvrige mad, som laves fra bunden. Vi kan skræddersy menuen efter dine ønsker og behov. Efter runden kan netværket plejes og relationer skabes. Klubbens Pro-shop har et bredt udvalg af præmier, som kan byttes efter jeres turnering. Afhold din næste Company Day i Holstebro Golfklub.